Hjerteligt goddag alle sammen, og velkommen til endnu en episode herinde fra Skywars. Yes. I dag... Velkommen til. Oh, så faldt du ned. Jeg ned og alt muligt. Så må du lige komme op igen. Det er sådan, at i dag der har jeg en helt speciel gæst med. Yes. Og det er ingen ringere end selveste Judex. Det er mig. Så det er dig. Det er mig, simpelthen. Og i dag der skal vi simpelthen se, om vi ikke kan få vundet nogle Skywars games herinde. Så, vi må lige prøve lidt. Ja, ja. Det skal nok gå. Det håber vi da. Ja, ja. Så, okay, men jeg ved ikke, om du har spillet sådan nogle modes herinde før. Ikke rigtigt. Jeg kender ikke så meget til det. Nej, der er lidt forskelligt. Der er sådan noget, der er normal mode, og så er der insane. Jeg kan bedst lide insane. Så må vi lige try hard lidt. Ja, lige præcis. Skal jeg tage den øverste, eller? Ja, det kan du godt. Hvis jeg kan få den, lige når jeg falder ned. Det kan man ikke. Jeg har prøvet alt for mange gange. Jeg fik den. Gjorde du det? Ja. Nå, okay. Okay, jeg har to svær i hvert fald. Jeg har en økse til dig, Diamond. Har du noget... Okay, men vi får lige de her... Det er det alt, hvad jeg har af armor. Okay, så får du også lige sådan en der og sådan en der. Nej, super. Okay, det ser godt. Det ser fint ud, det her. Jeg har ikke nogen XP på det, så har du? Ja. Okay, jeg har ikke noget... en table. Jo, jeg har en. Oh, okay, kan jeg. Kommer den? Nej, det ser ikke sådan ud. Så hvad gør vi så nu? Havde du ikke nogen XP bolds? Nej, jeg har ikke nogen. Nej. Jeg troede, du sagde, du havde nogen, og så ville du... Nå, okay, never mind. Så må vi... Okay, der er nogen, der blokker sig over til os. Jeg har ikke noget at kaste, men jeg har en rot, hvis det er. Turbo. Jeg kommer lige med ned. Øj, to diamond helmets. Her, du kan lige få en. Protection EV. Der ligger en bag dig. Okay, vi er de første... Åh, oh, shit, der var godt gode ting i den her. Vi er de første inde på midten. Ja, du så kan lige få den her. Jeg har en masse enchantments bottles her. Tag den der. Ja. Jeg har kastet noget bag dig. Den der, ja. Der er Prot EB. Det er mest bare lige for at tage alle de ting i kisterne, fordi... Ja, det er nok meget godt ikke. Okay, der var en masse gabels der. Okay, har du været ovenpå? Klatrer herop. Ja, der skulle også være på kister her måske. Der er en enchantment table heroppe. Okay, yes. Fair nok. Jeg fik en masse armor. Nu kan du lige tage sådan en der. Sådan en der. Boom. Åh, der er Firespeak svær herinde. GG. Hold det, den har vi. 100 penge. Okay, der kommer nu. Jeg er oppe på stien. Vi skal bare lige være klar. Jeg har en bue nemlig. Ja. God en, faktisk. Åh, ja. Den var ikke i den her bue. Okay, jeg er hernede nu. Okay, jeg har sådan knockback 3 fiskestanger. Kommer lige op igen, så har jeg nogle ting, du lige kan. Okay. Jeg har også ret mange ting for ham der. Sådan. Og jeg har det hele stadig i forvejen. Boom. Og jeg har nogle pile. Jeg har en bue, men ikke rigtig nogen pile. Ja, jeg har faktisk mega mange. Jeg har sådan 2 stacks. Hold da kæft. Så. Den her, den kører vi. Okay, jeg har også lige noget speed her. Lol, jeg fik en. GG. Ja, den har vi. Har din hjelm med enchant? Ja, protection. Vandet, jeg har ikke enchantet en bokser. Du må lige holde øje. Okay, jeg sætter lige ild til. Protection 1. Sådan der. Stroppen. Der er en under os. Ej, skal vi bygge os over på det der 3 egentlig? Kan man det? Træet? Og i derovre? Det er et lyserødt træ. Okay, han løb den der vej. Skyder jeg ham. Okay, de skyder hinanden derovre. Okay, ham... Oi, jeg tror, jeg fik ham ned. Nej, han døde ikke af det. Der kommer ikke nogen op. Måske skal vi bare gå ned. Ja, lad os bare gå ned. Kan der være en masse vildt der. Okay, vi har ham.
Okay, han... Nej, han går op. Okay, ja, tag gerne. Det er en god idé. Ja, lad os tage gerne. Ej, han giver mig poison. Oi. Yes, vi vandt! What? Gigi. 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 Woop woop. Damn. Det er godt game. Det var fordi, vi kom fast ind til midten. Jeg tror alligevel, at det der med at komme fast ind til midten, det er nok en god idé. Ja, fordi så får man alle de gode ting, og så... Ja, lige præcis. Så vinder man bare. Ja, men det var da et meget godt game, vil jeg sige. Så ja, ja, vi skal til at afslutte den her episode fra Salnex Astrid. Og vi skal til at afslutte den her video for mig. Så vi vil gerne sige tak, fordi at I har givet med. Og, yes. Og så håber vi, at... Ja, hvad? Jamen, der vil selvfølgelig være link til Judix i beskrivelsen. Ja, der vil også være link til Astrid nede i min beskrivelse. Og så håber vi, at I vil like videoen og gøre os glade, for det bliver vi i hvert fald glade af. Gør vi i hvert fald. Og så må I, have en stor tak for at have kigget med. Og så ses vi nok i en anden video. Ja, det gør vi. Hej hej. Hej hej.